God fredag, god weekend. Så jeg kommer sent op, fordi jeg glemte at putte vækkeur på. Så først op nærmest klokken 10. Klokken også 10 minutter over 11 der. Så jeg er nødt til at komme lidt videre hver dag med mine ting og sådan. Så i går brugte jeg en time på at smide en pose tøj op i en kasse. Men det var altså ikke det, var ikke styk, det der har taget en time jo. Jeg fik også pakket en kasse og sådan. Så jeg har godt tænkt mig, at tingene ligger bare sådan lidt logisk orden. Hvis jeg havde sådan en tom kasse mere, kunne man putte noget af det der. Og jeg fik tømt to kasser af det der også i går. Så hvis man skal tømme noget mere af det her, det skal jeg hælde i noget andet. Så. Og det her, det som det koster altså nærmest 40 kroner sådan en. Hvis man skal sende en pakke og købe sådan en her, så koster de nærmest 35-40 kroner på et posthus. Nogle jeg har gemt, når jeg selv får pakker, nogle er gode til at gemme. Hvis jeg kan ikke nå, fordi jeg er ikke så høj. Det er sådan en her. Den er også god til at, og det er bare med noget tape på. Der er også gemt pakning og sådan. Så jeg gemmer dem lige for nu, for den er fint nok. Fint nok til, hvis man skal sælge pakke som gaver og slik. Så der er også nogle her, gemmer ikke alle sammen, men nogle har gemt, de er også gode til at lige sende sådan en hyggepakke med noget slik og en bog eller noget. Så gemmer dem lige for nu. Husk ikke at lægge der, jeg skal ikke lægge der. Så de kan jo komme ned i sådan en skraldesæk. Så om der er sådan nogle små ting, man kunne ordne det, der er sådan en tom kasse. Der er sådan en tom kasse her. Så om nu står det der, som nu fjerner den kasse, jamen så er der jo så kun plads til de ting der ovenpå. Så er der noget, der ikke er plads til her. Så er det der hele tiden der er problemet jo. Så om de her ting pølser så heller ikke at stå her, de kan også stå der lige nu. Så vi kan også fjerne den kasse. Jeg vil lige starte med at tage min jakke. Så vi skal lukke og putte varme på. Tømme de ting, fordi så er der en tom kasse. Man skal lige have nogle ting altid, jeg skal ordne inden. Så den her skal tømmes også, men jeg skal have tid til at sidde og gøre det. Det er personligt, alt muligt. Det er ikke alt, der er personligt papir, det er jeg ikke. Men der er papir, der står navn, adresse og CPR-nummer også. Det skal jeg ikke lægge fremme, så jeg skal have tid til at sortere det. Ja, for eksempel, der er personlige papirkontrakter med ting og sager, så jeg kunne lægge sådan dernede. Det som jeg ikke sådan bruger, det er jo så reservepapir og skriveblok og sådan noget, kunne ligge der. Det ligger så her nu. Nej, sådan noget papir, skrivepapir ligger der lige nu. Så der er også alle de her ting, der er sådan en masse tape, men det kan også komme ned i en kasse. Så man kan også lave sådan en kasse med tape. Forskellige sådan tapekasse. Så der er meget tape. Det er sådan noget tape til at
Det er sådan noget stærkt tape. Nu er det sådan, jeg ved ikke om, hvordan det skal ligge. Noget kan ligge sådan der. Og det er sådan, man bruger til at pakke kasser med. Nej, det er sådan noget tape, man bruger for eksempel, hvis man skal det der. Man lukker sådan en kasse, sender sådan en gavekasse. Sender sådan en kasse der, så vikler man den ind i en masse tape. Det tykke tape bruger jeg til at dække vinduer. Det har jeg så ikke brugt her, fordi det havde jeg ikke dengang. Så det var så meningen, at der skulle nogle plader op her. Meningen skulle nogle akrylplader eller sådan noget. Nej, jeg skulle købe nogle plader, der passer i mål, der kan lige sidde der. Og så kunne jeg tæppe dem på og dække vinduerne hele dagen. Men nu har jeg fundet, hvor man kan købe sådan nogle akrylplader. Men altså, jeg ved jo så ikke, om jeg bliver her på resten af livet. Så kunne man købe nogle akrylplader til 600-700 stykker der, og så tape dem fast her på sådan noget ekstra kraftigt tape. Så det er en hel kasse med tape. Gammel tape. Også tape her. Der er sådan en tape her. Men det kunne jeg så gemme selv. Så jeg ikke lige at komme her ind. Nu kan jeg så lægge der nu. Det der, det er en trådløs mus. Til batteri, jeg må skulle smide sådan noget. Det tog sådan en gavekort, vi kan smide dem ud. Nej, det er ikke gavekort, det er sådan nogle bordkort. Det bordkort, man skriver navn på, hvis man har gæster, har konfirmation og sådan, så putter man navn på. Smider vi ud her. Så der er sådan en trådløs mus her. Så det ved jeg ikke, hvad man skal gøre med den her. Om vi skal beholde den, så er det også smart at have et eller andet, man kan nå i. Jeg har haft en masse sådan kurve, jeg har smidt alle sammen ud. Men den her kurve, den er sådan helt hård og stiv. Så nu kan vi putte nogle flere ting i. Så det ved jeg ikke, hvor det skal stå. Så vi skal bruge, vi kan også bare smide den ud. Smid nu. Kan vi også godt. Men altså, den kan jo bruges, når man pakker ting ned i kasse. Til at putte ting i. Man kan også bare, lad os bare smide noget, fordi det er sådan noget, der fylder. De ting, der kunne være der, kan altså også være i en plastikpose. Der. Altså derfor, det tager så lang tid, det her. Så det er så her, jeg har alle mulige gamle, vi kan putte den her ned, en plastikpose. Der er alle mulige gamle keyboard og ledninger hernede i. Så smider bare den ud, så putter den ned i en plastikpose. Det er ikke sikkert, jeg skal. Der er sådan en trådløs mus, det kan godt være, at den virker.
topsmed herinde. Nej, nu så må jeg jo prøve. Jeg har nogle batterier, men jeg gider ikke sidde sådan noget nu. Det er ekstra batterier til min cykel, det er til min røde baglygt. Jeg tænker at putte nogle nye batterier i. Jeg føler også med helt andet om, vi er i gang med at prøve at tømme, tømme den der. Jeg kan stille det ned på gulvet her nu. Hvor det ikke skal stå. Så er der lidt til dampmaskine ting. Kataloger. Jeg har en lille reklame, jeg skal sætte den her op, så jeg husker at lave den. Skinner. Det er bare en etage ned. Så har vi en tom klokke, der står der. Det skal ikke være nogen reol, jo. Så putter vi det her op igen. Og så står vi her, står spønt. Jeg behøver sikkert stå her, når den står sådan her nu. Jeg ved ikke, om det kan stå der. Nej, det er jo så... Det er jo så kataloger og ting og sager så. Nej, det der er dampmaskine ting. Det her katalog. Det her katalog er noget andet op. Det er til Torbank. Så skal jeg nok lægge sammen med Torbank ting, og så lægge det andet. Nej, fordi så har vi en tom kasse her. Så, men det der ligger her i, skal altså ikke være for tungt. Det her, det er sådan noget, jeg sådan bruger. Problemet er, hvor skal man lægge det? Hvor skal man lægge de ting her? Så må jeg lige prøve at stoppe det. Jeg vil stille det her, så jeg ikke står her. Så jeg ved ikke, hvor jeg skal stille det. Så må jeg lige stille det. Så er det på gulvet her lige nu. Jeg må bare stå heroppe. De tre kasser her, de tre kasser, de bliver tomme her. De tre kasser, det er nogen jeg gemmer til køkkenbrød. Jeg har rundt med noget papir, for jeg må lige gøre en ting ad gangen. Når jeg har noget papir, så skal jeg ud og smide det ud. Så det er derfor, det tager så lang tid. Så, men endelig, lad os endelig smide det ud. Hvis vi kan finde noget og... Find noget, jeg ikke sådan skal bruge smidt ud.
Det hedder ikke færdigt med varme på. Og så må lige løse en ting ad gang, med at få noget varme på. Og varme. Varm. Men altså sådan en, man kan altså ikke fylde sådan en op der med marber eller sådan, så kan man, jeg kan altså ikke løfte den. Man kan altså ikke kun fylde sådan en op med marber og papir. Sådan en.